Det er jo sådan i dag, at vores kontanthjælpssystem, som folk ryger ned på, når virksomhederne ikke kan bruge dem til noget, ikke? Det er jo i dag meget indrettet sådan, at man slår folk oven i hovedet. At folk bliver ligesom flyttet ud på et sidespor og bliver stigmatiseret og får at vide, nu skal du møde til kontrol, nu skal du tage det her kursus, nu skal du dit og dat, som egentlig ikke har noget med deres egne, hvad kan man sige, drømme om livet at gøre. Vi ser simpelthen folk i dag som nogen, der enten kan passe ind i et erhvervsliv, eller også er til overs. Og det vi forestiller os, man kan gøre, det er, at i stedet for at have det her kontanthjælpssystem, hvor folk får en ydelse, som de skal ligesom kontrolleres i hovedet op på, så giver vi dem det, vi kalder en ubetinget basisindkomst. Og en ubetinget basisindkomst, det er simpelthen det beløb, der svarer til det, vi giver et kontanthjælp i dag. Men vi sætter folk fri. Og det vil sige, at for at få den ydelse, skal man sådan set ikke yde noget igen. Man skal ikke kontrolleres. Man skal ikke leve op til alle mulige ting. Det tror jeg ikke bliver en social sovepude for modtagerne af den her ydelse? Det er jo sådan, at i alle systemer vil der altid være nogen, som prøver at blive i systemet og udnytte systemet. Det tror vi ikke vil være anderledes med det her. Til gengæld så tror vi, at der vil være rigtig mange mennesker, som vil vågne op. Altså som vil føle, håb, jeg har faktisk lov til at være her. Jeg bliver ikke længere opfattet som sådan et udskud, og jeg skal ikke hele tiden piske ind og udfylde skemaer, jeg ikke forstår, og svare på spørgsmål og tage kurser, som jeg overhovedet ikke interesserer mig for.